Der er så rigtig mange grunde til, at man kan være træt, og du har en rigtig fornem opgave lige nu, det er at finde ud af, hvorfor er du træt? Er det, fordi du præsterer og forlanger alt for meget af dig selv hver dag? Er det, fordi du ikke får sovet nok, eller du drikker for meget alkohol, spiser for meget sukker, bruger dig selv forkert, er blevet til en workaholic, eller en, der bare skal ud og løbe hele tiden, uden at få tanket op igen? Når det er så sagt, så skal hver menneske have ret til at bruge sig selv, som det nu end har lyst til. Men du kan rent faktisk få noget hjælp fra naturens skatkammer. Og en af de steder, hvor du virkelig kan få noget hjælp, det er til dine binyrer fra det, der hedder adaptogene urter. Og hvad er det så for en størrelse? Jamen, det er nogle druer eller nogle urter, som hjælper dine binyrer til at bedre at kunne tåle den stress, du udsætter kroppen for. Binyrerne, de danner adrenalin, og det gør de ved at sprøjte adrenalin ud, hver gang der er en fare på færde. Og det vil sige, når man er under pres, jamen så skal der adrenalin ud i blodet, og det åbner så for nogle forskellige organer, blandt andet for dine muskler, så du kan spæne væk fra den situation, du er i, eller blive stående og kæmpe. Og hvis du gør det gang på gang, hvor du skal hele tiden føle, at du er ude at kæmpe, eller at du hele tiden er ved at flygte fra noget, jamen så bliver binyrerne rigtig, rigtig trætte. De bliver simpelthen udmattet. Og det er der, hvor man kan bruge de adaptogene urter. De adaptogene urter, de hæver kroppens stresstærskel, så du bedre kan tåle det liv, du lever. Men der er jo selvfølgelig nogle grænser for, hvor meget du kan blive ved med sådan at bare hæve den her tærskel. Det var fra de adaptogene urter og sportsverdenen, at blandt andet kineserne opdagede ginseng. Man opdagede, at ginseng virkelig kunne øge præstationsevnen hos deres sportsfolk. Og så vidt jeg ved, er ginseng stadig ikke på dopinglisten, fordi det er en naturlig måde at sørge for, at binyrerne får det bedre. Udover ginseng, så er der sådan nogle druer som sisandra, astragalus, rosenrod, for at nævne en af de nordiske adaptogener. Så der er faktisk en hel stribe af druer og urter, som der kan hjælpe din binyre til, at du får en mere konstant og rolig, energifyldt liv. Det betyder, at du ikke stadig ikke kan pikke med forskellige præstationer, men det betyder, at sådan grundlæggende, så vil din krop bedre kunne tåle, at du lever det liv, du lever. Gå ind bagefter på sundforskning.dk og læs om de enkelte, fordi det kan være rigtig væsentligt at sådan få øje på, hvem er jeg i de her. Er jeg en, der bare skal have nogle druer, der sådan hjælper mig stille og roligt ud af landevejen, så jeg ikke går i stå, så jeg ikke mærker min træthed længere, men jeg bare stille og roligt bevæger mig fremad i livet? Eller er jeg en sportsmand eller en forretningskvinde, hvor man har brug for de der store piks, hvorefter man så også husker at slappe af bagefter og sørge for, at man giver ro til kroppen. Det vil være nogle forskellige druer, man skal bruge der. Det, der er så vigtigt at forstå, det er, at det kan hæve kroppens stresstærskel, men udover det har binyrerne også et vældigt feedbacksystem til blandt andet vores kønshormoner. Så har du problemer med dit hormonsystem, så kan det meget vel være binyrerne, der er involveret, og så er du nødt til at kigge den vej rundt. Når der er ubalance i binyrerne, så kan det altså skabe problemer i hormonsystemet, men også i nervesystemet. Så har vi lige pludselig alle de her overordnede organsystemer, der er involveret. For udover binyrerne, de sørger for adrenalinproduktionen, så sørger binyrerne også for kortisolproduktionen. Og hvad er det så for en størrelse? Jamen, kortisol er det betændelseshæmmende stof, der skal være i nøjagtigt den passende mængde ude i kroppen, for at der ikke opstår inflammationer. Og inflammationer, det er, når væv det bliver irriteret, hævet, rødt og giver smerter. Og så har vi gigtsygdommene, bindevævssygdommene, skaderne ved sport og sådan nogle ting. Alle de er udtryk for en inflammation. Så uanset næsten, hvad du fejler af kroniske sygdomme, så er du nødt til at gå ind og kigge på dine binyrer. Og derfor er det også nødvendigt med adaptogene urter. Så gå ind og kig på dem, læs om hver enkelt og sig, hov, jeg kan genkende mig selv her. Jeg er jo en sisandra, eller jamen, jeg er da en rosenrod, eller faktisk er jeg en ginseng, som gerne vil have endnu mere tryk på, fordi jeg skal ud og præstere ekstra. Udover de adaptogene urter, så er der også brug for de nervestyrkende urter. Og der er det faktisk meget interessant. Der er sådan en meget hyggelig historie egentlig for hesteverden. For en af de druer, vi bruger faktisk som sådan tinktur eller ekstrakt, det er Vena sativa. Og det lyder jo rigtig fint, men det er faktisk bare havre. Og det, der er interessant med nogle af de her nervestyrkende ting, det er, at tager man meget havre, så kan det virke lidt speedende, men tager man lidt havre, kan det virke beroligende. Og det ved man faktisk fra hesteverdenen, at nogle gange, hvis,
hvis heste, de er sådan lidt overophedet og sådan sværere at få i ro og sådan og virkelig at kunne ride korrekt, så kan det være, at de får for meget havre. Og sådan er det også for os mennesker. Altså, nogle mennesker, de kan tåle nogle droger, som sådan giver lidt speed-effekt, og andre, de skal simpelthen blive på den stille og rolige landevej. Avena sativa, altså havre, er den ene mulighed, og det kunne du jo passende starte med hver morgen, og spise din havregryn, dog uden sukker på, og det lyder jo rigtig kedeligt, men så kan man jo søde med noget kokosmælk, noget frugt, nogle rosiner, eller spise den der gode gammeldags havregrød. Altså, der er et eller andet ved nogle af de gamle dyder, vi havde her i Danmark, som vi har afskaffet. En af dem, det er vores havregrød eller havregryn. Til frokost har vi afskaffet vores rugbrød, som er jo egentlig, når det er fulde korn, hele korn, en værdifuld kilde til vitaminer og mineraler og til stabilisering af blodsukker, til at få fiber af, som undgår kolesterolproblemer og alle mulige andre kroniske problemer. Og dem har vi jo ligesom fjernet lidt fra vores daglige madvaner, og måske skal du lige få dem tilbage igen, fordi du også kunne opleve, at du måske bliver mindre træt i det øjeblik, du får den rette mad. Men find årsagerne, og de er meget, meget individuelle, og det er jo derfor, vi siger, jamen hvis du ikke kan via kostbutikkens vejledning, eller via de bøger, du læser, ligesom kan få hul igennem til din egen træthed, jamen så tag lægen med på råd, men måske også opsøg en biopat, eller en naturopat, en heilpraktiker, eller en ernæringsterapeut, nogen, der ligesom har lidt styr på alt det her, der foregår biokemisk inde i kroppen, og de vil så kunne hjælpe dig til sådan at få noget mere styrke, så du ikke skal gå rundt hver dag og være rigtig træt.